can be cold and soft, and the wide and tender make the dark surrender. We'll have a magnum affair. Ooh, I feel it melting my. Rich Vanilla with dark, thick chocolate. We'll have a magnum affair. Den er røde, den er blå, og så hvide striber på. Så er vi tilfreds, det er Aqua Fresh. Den eneste med tre i, når den er frisk. Aqua Fresh tandpasta giver 3-in beskyttelse for hele familien. Den hvide stribe med fluer beskytter mod huller. Den røde bekæmper plak og beskytter tandkødet. Den blå giver frisk ånde. 1, 2, 3. Aqua Fresh. Med 3-in beskyttelse for dig og mig. Tag en pause. Lyt til 14 klassiske perler. Klassiske mesterværker. Vi har spurgt nogle tilfældige danskere, hvad de synes om vores nyhed. Prøv selv den nye McChicken hos McDonald's. Indbagt kyllingebryst med sprød salat og lækker dressing for kun 22,75. Nå, men var du så derinde? Mm. Jamen, hvad sagde de så? De sagde nej. Jamen, fortalte du mig ikke, at vi også kommer gennem mange lande? Jo. At vi også trænger til at få pudset fjerne et par gange undervejs? Jeg påpegede, at med 11.000 stationer i 17 lande burde det ikke være noget problem. Åh? Nej. Vil det sige, at vi flyver sydpå igen i år? Ja. Ja, fuglene må flyve, men som bilist kan du få et gratis Eurocell kreditkort. Kvickly tilbud. Nu skal grillen på bordet. Bordgrill i støbejern med 2 riste. I denne uge kun 29,95. I Kvickly. Hej, jeg er Coco. Jeg er en rigtig abekat. Svinger i liener både dag og nat. Har hænger der bananer i træernes top. Men jeg vil hellere have Kellogg's Coco Pops. Oh yeah. Coco Pops smager æbeskønt og gør mælken chokolade lækker. Så jeg vil hellere have Kellogg's Coco Pops. Dag, jeg er Bernhard fra Ajax. Er der fri bane? Ja, der er klar, morfar. Stille. Når de skal køre rent i en fart, er der brug for første hjælp med Ajax. Bernhard, du er den bedste. Det er nu godt, vi har Ajax. Ja, og mig. Nå, så Bernhard er kommet jer til hjælp? Ja. Ajax, din bedste ven. Prøv ny kompakt Dynamo 3. Mere rent. Mere frisk. Mere blødt. Lige nu er der tilbud på en flaske Sunquick appelsindrik med en original glaskande. Så der er hældt godt på. Sunquick. 40 glas frisk appelsindrik. Hvem skal være min træbeskytter i år? Mig kommer der ikke udenom. Ingen giver dig et bedre grundlag. Jeg er den mest diskrete. Jeg er næsten usynlig. En beskytter alligevel. Jeg beskytter mod hver og ved. Men jeg kan gøre sort til hvidt. Bare du stryger mig med håret. Det er så svært. I er så stærke alle fire. Godt, jeg ikke skal vælge igen før om mange år. Pinotex fra Sertolin. Den er god. Hos Favør kan du slukke selv din største tørst, uden at det koster dig en formue. Sunquick. Koncentreret om den gode smag. Kun 17,95 per liter. Hos Favør. To af pigerne på det hotel, hvor Kip og Henry bor, bliver uvenner. Men må ikke der er trøst at hente hos en af de to tøsedrenge i løbetid.